Hej, Niklas fra Panasonic her fra IFA-messen i Berlin, hvor Panasonic netop har lanceret AX900, som er vores nye TV-flagskib. AX900 er lavet til at sætte nye designstandarder, nye standarder for billedkvalitet og for innovative smartfunktioner. AX900 kommer i 55 og i 65 tommer og har en masse teknologier, der skal arbejde sammen for at opnå følgende. For det første, et dybt og præcist sortniveau, der kan bibeholde de fine detaljer, takket være Direct LED og Full Array Local Dimming, der er et Panasonic-udviklet system. Og for det andet, en farvegengivelse, der er tro mod Hollywood-instruktørernes intentioner og er kalibreret til at gengive korrekt lysstyrke. Det er takket være Panasonic Hollywood-laboratorierne, at vi kan være de første, der har denne teknologi i et vidt tilgængeligt tv. Og for det tredje, en billedkvalitet, der altid passer til det rum, tv'et bliver brugt i. Endnu en teknologi, som Panasonic er først med, er nemlig, at AX900 er designet til at tilpasse billedbehandlingen til den mængde lys, der er i et givet lokale, så det altid er det bedste billede, du får. Når det kommer til 4K, har Panasonic AX900 alle de tilsnit, man kunne ønske sig, for at få adgang til så meget 4K-TV som muligt. Panasonic AX900 understøtter blandt andet HDMI 2.0 med HDCP 2.2, der gør det muligt at nyde 4K ved høj framerate, f.eks. 60 billeder i sekundet. Og også for at skabe forbindelse mellem hjemmebiografer, set-top-bokse og PC'er. Den avancerede opskaleringsfunktion i AX900 gør også, at du kan bruge dine gamle Blu-ray-skiver med fornyet kvalitet. Og udover en HDMI 2.0-indgang, er der også en DisplayPort 1.2a, der gør det muligt for PC-gamere at spille i stort format med super bevægelseshåndtering. Der er også fremtidssikring i form af HEVC eller H265-dekoder, der gør det muligt at dekode online-indhold fra f.eks. Netflix 4K. Udover det kan nævnes, at man kan se sine billeder i 4K, man kan se video i 4K, man kan bruge vores Swipe and Share-funktion i 4K, man kan bruge vores webbrowser i 4K og meget andet. Hvis du vil vide mere om AX900, så gå til panasonic.dk.